Hej alle sammen, og velkommen til den her video med FIFA. Den. Kig på semitolden. Den. Fanden legend. Den. Og den der. Okay, vi er klar. Og den der lille vi der. Skal lige se uden tolden. Ja, vi skal uden tolden. Åh, det er sygt. Dani Alves og Aubameyang og en lille. Okay. Wow. Holy shit. Ham skal vi fandme have. Alt andet er bare lort. Så, vi spiller en første kamp. Vi skal spille quick match. Nej, det her er faktisk en challenge. No shooting challenge. Ja, eller no passing. Nej, no shooting. Okay, no shooting. Ja, så må vi ikke skyde. Ja, vi må ikke skyde. Det er godt. Er vi klar? Ja. Jeg har FCK, tror jeg. Ja. Er vi klar? Nu er det challenge. Og der kommer pace. Pace, man. Pace. Fucking lort. Du skal prøve at passe den ind. Det kan jeg sgu da ikke. Det kan du sgu da måske. Sådan der, vi passer den. Så. Vi passerer den. The pace. Vi passerer den. The pace. Hvad fanden? Boom. Get, når der er upside. Der er upside. Upside. Det skal altid ødelægges ens store game. Challenge. Ja, den skal hedde, hvad skal den hedde? Videoen. No shooting. No shooting challenge. Ja. Okay, vi passerer den. Hvad fuck? Ej, hvad fuck? Passer! Jeg fik det! Ja. Fuck, man. Tello! Tello, han er vild. Det er en lille af. Ja, det er en lille af. Det er fandme godt mål. Det er fandme godt mål. Ja, det er klasse, det der. Men et no shooting. Som Armin også har gjort. Skynd dig nu for helvede. Han plejer at være meget hurtigere. Så er han fandme god. Ja, det se, mand. Han bliver bare flækket ud af det hele. Det kan ikke. Albi, det skal du ikke gøre, fordi så får du en eller anden kugle eller rødt. Du skal bare set det, mand. Nej. Fuh, mand. Den dansker, det er en af hver gode. Du lå en bolle. Sådan der. Over til Tello. Og så fører vi ind af. Nej, vi gør ikke. Vi går ind i målet. Okay. Ja, det gør så. Vi faktisk. Gå ind i målet. Skyd den til ham med de pinke sko. Han er fed. Han lyder spark mig i ansigt. Den er fed nar. Jeg tror, han kan noget. Han kan simpelthen ikke noget. Nej. Shit. Nej. Fuck, man. Idiot, mand. Det står 1-1 til Brasilien. Nej, til Barca, nej. Barca? Okay, så det er svært, når man ikke må skyde. Ja, yeah. Men vi har scoret et mål. Ja, det er bedste. Det er lige meget, hvis det er uafgjort, like, fordi så er det bare penalties. Hey, hvis vi ikke scorer flere mål, så er det jo bare penalties. Ja! Jeg har lige sagt, hvis vi ikke scorer flere mål, så scorer du lige et. Se, jeg har FCK, tror jeg. Ja. Det er fandme sindssygt, mand. Hvis dem, der ser fuck, den her video, vi skal også lave en Akinator-video. Det sagde vi om det mongoliske. Den mongoliske fangløg. Det sagde vi da. Ja. Okay, løb så. Løb som en fugl. Nej, hvad hedder det? Løb som en leopard. Ged. Og hvis der er nogen, der ikke ved, hvorfor den hedder mongoliske fangeleje, så er det på grund af Oliver. Han er sjov. Ja. Slå ham! Slå ham for helvede. Fuck, han skal dø, mand. Han skal dø. Hvad nu, hvis de slår min så hårdt, at han ikke mere kan spille kampe, min lille af? Der var Bosnien. Okay, er vi klar? Elvin, hvor mange likes synes du, der skal på? 4. Okay, 4. Hvad fuck laver han? Ja, fanden. Så, nej. Fuck, den var sexy. 4 likes. Giv 4 likes. Ja, 4 likes. Og 2 kommentarer. Nej. Yay. 4 likes og 1 kommentar. Jo, 2 kommentarer. Bare sig kommentar. Okay, 2 kommentarer. Vi laver også en pack-åbning. Med en pack. Ja. Tillykke. Bedste pack-åbning ever.
Sådan. Så kan han dø. Se, der skete ingenting. Det er jo en gul, I skal lege. En gul, I skal... Ej, gay. Fuck. Fuck. Men han går bare tilbage sådan... Twag. Fuck, det er godt tøjt, det der. Okay, jeg er klar. Fuck, man. K-K-O. Oj, shit. Mongoliske lege. Hvad fuck var det der? Ej, der er upside. Altså, der er fucking upside. Okay. Hvorfor kan man ikke slå målmanden ihjel, og så bare sådan... Kampen er snart slut. Ja, så slutter vi også videre. Det ser ud til, at vi vinder den her challenge. Yay. Ja. Der var. Der er kun fri. Ej. Oh, shit. Det er sådan, for brugt kort i går. Ind, så kan du bare lære det. Så. Du vinder. Nej. Skynd dig ned, kamp. Slut. Oh, shit. Godt dansker. Godt dansk. Hvad sker der, dansker? Ja. Ja. Yeah. Vi vandt den her challenge. Slap af. Elvin. Ej. Fik jeg penge? Ej, hvad fuck? Spil af lort. Spil af lort. Sådan der. Kig så. Kig. Ja, det gør vi. Jeg troede, vi ville få penge, ikke? Også, at vi kunne lave en pakåbning, men nej. Jeg får bare lov. Jeg får ingenting for at spille en fisk. Nej, men det var kun lige en kamp. Så ja. No shooting challenge. Husk. Det var no shooting challenge. Og at der skal komme 4 likes og en, 2 kommentarer. Men det. Ja, og i mellemtiden, så skal jeg lige gøre noget, så vi kan, vi kan lave nogle meget fede videoer, altså. Kig på mig. Ikke slut. Altså. Kig på. 1, 2, 3, nu! Tak for, I så med. Vi ses en anden gang. Se.